Jeg hedder Jan, og jeg har min gode kollega Anita med. Vi er begge to spændingsinstruktører og har været det de sidste 12 år. Og vi kommer fra Esbjerg, hvor vi kører som instruktør til daglig. Vi vil gerne fortælle dig lidt omkring de overvejelser, du skal gøre, og give dig nogle gode råd med på vejen, når du skal ud og købe den første cykel. Du skal vælge en spændingscykel, fordi det er en god måde at træne på. Den er skånsom, og du kan gøre det derhjemme. Du behøver ikke altid at tænke på, hvordan er vejret. På en spændingscykel træner du både konditionstræning, men også styrke af led og muskler. Dem, der typisk vælger en spændingscykel hjem til, det er dem, der har en travl hverdag og ikke kan få tingene til at hænge sammen til at komme ned og træne i det lokale center. Det kan også være dem, der vil bruge det som supplement til et træning i et almindeligt center, hvor de ikke lige når på hold, og så kan de træne selv derhjemme. Det er rigtig godt, når du har sådan en spændingscykel stående derhjemme. Du sparer tid, og du får din gode træning. Når du skal ud og købe din første spændingscykel, så skal du være opmærksom på kvaliteten af det, du køber. Hvad er dit behov? Er det en time i ugen? Er det mange timer i ugen? Er det mange timer i ugen, så skal du have noget meget bedre kvalitet. Det koster selvfølgelig lidt ekstra, men ofte så kan det holde lidt længere, og vedligeholdelsen er meget nemmere. Personligt kan jeg godt lide, når man går hen og kigger på en spændingscykel, at den ikke er pakket ind i plastik. Og det er den her jo ikke. Der kan man se det hele. Hvis man pakker noget ind i plastik, så er det oftest, fordi man gerne vil gemme noget. Jo, fræk. Men det er sådan, det er. Ja. Når du skal kigge på cyklen i forhold til dine behov, så skal du se, er der skærm med, har den Bluetooth, hvordan er indstillingerne af sadel, styr, kan det indstilles, eller er det sådan lidt mere meget fast stationær. Du skal være meget opmærksom på kvaliteten af blandt andet wattmåling, bremser. Hvordan er bremserne, altså modstanden på cyklen? Er det med en mekanisk bremse, eller er det magnetisk bremse? Den magnetiske, den giver selvfølgelig mindre støj. Hvorimod den mekaniske, der er stor slid på, og den har ikke så nøjagtig en wattmåling. Du kan vælge en cykel med computer og en cykel uden computer. Vælger du med computer, så er der forskellige muligheder. Du kan aflæse watt, du kan aflæse round per minute, hvor mange kilometer du har kørt, og hvor mange kalorier du har forbrændt. Har den Bluetooth, så kan du også køre online træning. Det er vigtigt, at du får din cykel rigtig indstillet, og det vil vi nu vise dig. Nita, hopper du af? Man kan justere cyklen op og ned i sadlen. Ja, meget nemt. Og frem og tilbage. Og der er altid en grundindstilling. Grundindstilling på spændingscykler er stort set ens på alle cykler. Sadlen, det er hoftehøjde. Styret, det er lige på linje med sadlen eller lidt over sadlen. Når grundindstillingen er klar, så skal den finindstilles, og det er der, det vigtige det kommer. Nita, vil du være sød og hoppe op på sadlen igen? Det er vigtigt, at når vi har lavet grundindstillingen, at vi så får indstillet de rigtige vinkler, så du ikke sidder med nogle skæve vinkler og slider på knæ og hofte. Derfor skal du sikre dig, hvis Nita hun tager foden helt ned, at benet ikke er strakt, men at der er en let bøj i knæet. Når Nita hun kører benet op i vandret, sådan, så skal vi sikre os, at knæet, jeg viser dig lige her, Nita, du kan lige tage den der, at knæet ikke er foran akslen på pedalen, for så har du et skæv vinkel på dit knæ. Det er så flot. Det er min trylletråd, det er mursnoren. Når vi har fået cyklen indstillet, og du sidder rigtigt og træder rigtigt, så er det også vigtigt, at vi får cyklen indstillet, så du sidder rigtigt med overkroppen. Som I kan se, Nita nu, så sidder hun jo helt forkert. Total anspændt, så det skal vi lige have ændret på. Og derfor kan man justere styret. Så den trækker den tilbage, så hun sidder afslappet. Skuldrene ned, let bøjet arm, så kan hun sidde der i timevis. Når du vælger sko til din cykel, så er der flere muligheder. De fleste spændingscykler er udstyret med kombipedaler, hvor du kan køre med gummisko, hvor der er en rem, der kan stramme med, og så kan du køre med landevejssko eller mountainbikesko. Når du starter med at cykle, så skal du tage stille og roligt. Du skal sørge for at tage nogle korte sessions på maks. En halv time ad gangen, og efterhånden, som du synes, at det er for let, så bygger du på. Når du går i gang med din træning, sørg for at få godt med varme i kroppen, og den bedste måde at få det på, det er ved masser af omdrejninger, ligesom Nita gør her. Sørg for at få lidt belastning på. Der sidder altid en eller anden belastning, knap man kan dreje på, så kommer der modstand på. Jo mere modstand du får på, jo flere watt træder du også.
Jo hurtigere du kører, jo flere watt træder du. Så det er en god kombination. Men sørg for at få noget varme i kroppen. Det er meget vigtigt, at du tænker på, at du får belastning på. Fordi der er et tungt hjul, der trækker pedalerne med rundt. Og hvis ikke du har belastning på, så får du ligesom modstand, og det går i knæet lige med det samme. Så sørg for at få noget belastning på, og det skal du også gøre, når du skal op og stå. Sådan, så er det tungt tråd. Kan I se, nu går det op ad bakken. Nu skal hun virkelig arbejde. Det kan være en rigtig god idé at komme ud og prøve forskellige cykler, så vi finder den, der passer lige netop til dig. Og når du har fundet den, så ønsker vi dig bare en rigtig god træning.